var i 1975, det herrens år, og ingen glemmer det kaos, da jeg kom til verden, også som særne står. Er det på samme tid, at lærerne spår mig 0 chancer eller fremtid? Lægen rystede på sit hoved, mens han glodede på mig, men mor troede på, der sad et godt hoved på mig. Kunne ikke se, at barnet ikke gludede til noget. Barnet var Guds benådet, indtil barnet kom ud med sproget. Der kunne hun høre, at noget var galt. Hvad var gået så galt? Var der ikke noget normalt? Hvad havde de ikke fået fortalt? Hvorfor havde ingen sagt, at jeg var skudt i låget? Og aldrig blev til noget, man kunne bruge til noget. Far og mor, vi gør mig dygtig, men vidste ikke til hvad. Men nu hvor jeg var født, var det for sent at stikke af. Det projekt, de havde startet, var på livstid, men det var svært at elske den lille pivskid. Til boksning grinte alle af min svinkelkrop, da mine ben knækkede ved det første englehop. Jeg var endeløs, talentløs, og jeg skulle tæmmes, for ellers ville jeg ende som en slem knøs. Så far holdt mig i den stramme snor, sammen med mor. De tvang mig til at terpe fremmedord. Jeps, det var kæft, trit og retningen, og stue og rest til karaktererne lå fra 10 til 13. Jeg kunne have været så meget, jeg kunne have været upoleret eller superblæret. Men jeg spilder ikke min tid på det, jeg ikke er. Det er ikke det værd, det er ikke det værd. Jeg kunne have været mange ting, men mange ting var for mange ting for mit barnesind. Jeg er positiv, for jeg har set på sagen, griber dagen. Jeg kunne have været en plet på et lag. Folk troede, at jeg aldrig ville komme længere, end at jeg boede hos far og mor og fik lommepenge. At mit liv blev et rod, at jeg blev et rod, der kommer flinger af en sav og 10 tommelfinger. Det havde jeg, men far ville vældig gerne, at jeg brugte knofedt på klovet, smelte jern. Jeg skulle lære at knytte mine næver, spytte i mine næver, lytte til mig selv og benytte mine evner. Men jeg var blæst i låget, kunne ikke læse en bog. De trøstede mig og sagde, at jeg var næsten klog, at jeg kunne blive, hvad jeg ville, hvis jeg ville. Det er noget pis at sige, noget griseri. Det var ligesom de troede på, at en idiot kan blive pilot. Og hvis man gik efter sit mål, ville det ikke give pot. Jeg kom altid i skam med krogen. I klassen var jeg helt frem i skoen, spillede lam i roen. Jeg var alt andet end myndig og mandig. Stemmen var tyndelig som Gandhi, yeah, yndig som Sandy. Fra Grease og det siges, jeg var klassens John Cleese. De kunne fnise timevis, jeg havde jokes i tonsvis. Far sagde, at mennesker kan bruge hænderne. Han sagde så meget, sammen blev jeg tit uvenner med. Ja, det var kæft, trit og retningen. Og stue og rest til karaktererne lå fra 10 til 13. Jeg kunne have været så meget, jeg kunne have været upoleret eller superblæret. Men jeg spilder ikke min tid på det, jeg ikke er. Det er ikke det værd, det er ikke det værd. Jeg kunne have været mange ting, men mange ting var for mange ting for mit barnesind. Jeg er positiv, for jeg har set på sagen, griber dagen. Jeg kunne have været en plet på et lag. Jeg fuldførte mine mål, mens knægte fra den samme by lavede indbrud og kom på hotel Trammely. Kom i spillet og tude, når heldet var ude. Når de blev grebet i at kravle ind ad kældervinduet. I boksning blev jeg Danmarks mester, men blev en af taberne. Til Europamesterskab nede hos grækerne. Mistede lysten til at komme videre, men som med tider kunne jeg se, at jeg nu var blevet flammefeder. Så blev jeg nomineret til en Grammy og blev det igen. Har ingen skam i livet, så jeg siger det igen. Blev nomineret til en Grammy og bliver det igen. For mave som et vaskebræt, der scorer pigerne igen. Min mave gik fra vaskebræt til vaskebalje. Jeg fik slasketalje, men jeg kan stadig vaske alle. Og jeg føler først, at fangsten er noget. Hvis jeg som 40-årig stadig gør de larme, så ved en både far og mor er mit ideal billede opstillet på en pittestal. De lærte mig, jeg ikke var splittergal, og det gik ikke så galt. Det kunne have gået værd. Min råd er både være sød og vise børn de noget værd. Så hvis mine unger bliver skide underlige, skal I vide unger, I er vidunderlige. Men det bliver kæft, trit og retningen, og stue og rest til karaktererne går fra 10 til 13. Jeg kunne have været så meget, jeg kunne have været upoleret eller superblæret. Men jeg spilder ikke min tid på det, jeg ikke er. Det er ikke det værd, det er ikke det værd. Jeg kunne have været mange ting, men mange ting var for mange ting for mit barnesind. Jeg er positiv, for jeg har set på sagen, griber dagen. Jeg kunne have været en plet på et lag. Det er ikke sjovt at være rødhåret. Det er ikke sjovt. Det er fandme ikke sjovt at blive kaldt alt muligt. For eksempel jordbærhjelm. Mine
tirsdag, kan I rende mig. Jeg kæmper med papsvær i en farlig leg. For jeg spiller rollespil i den mørke skov. Du må ikke være med, før du får lov. Og jeg plukker trolde ned med mit papgevær. Pas på min enmandshær. Det er ikke sjovt at have 11 fingre og mega gang besvær. Folk de glor, men smiler til mig. Jeg ved, de synes, jeg er sær. Men når det bliver tirsdag, kan I rende mig. Jeg kæmper med papsvær i en farlig leg. For jeg spiller rollespil i den mørke skov. Du må ikke være med, før du får lov. Og jeg plukker trolde ned med mit papgevær. Pas på, jeg har et sværd. Ja, jeg spiller rollespil, jeg har brynje på. Er du bange, kan du bare gå. Jeg kaster med håndgranater og jeg tryller dig. Så vis respekt for mig. Kom nu, bare en lille smule respekt. Et kram, en klapsalve, en hånd. Kom nu!